Hej og velkommen til Modeller til Fysikkemi. Den her video er tænkt som et redskab, I kan bruge både til at se igen og genopfriske, men også til at få styr på begreber omkring modeller i fysikkemi. I denne video skal vi kigge på, hvad skal I helst kunne arbejde med efter I set videoen, og hvad skal I arbejde jer frem mod. Hvad er en model? Informationer om de nedstående modeltyper, hvordan I laver jeres egen model, og et par gode øvelser. Ifølge fælles mål, så skal I kunne udvikle, tolke, vurdere, anvende og udvikle modeller. Men I skal også kunne svare på spørgsmålene, især til højre. Hvad skal model bruges til? Hvad viser modellen? Hvad viser modellen godt? Hvad viser den ikke så godt? Og hvordan virker modellens udformning i forhold til modellens faglige indhold? Det kan være, at I synes, at der er en model, hvor det faktisk ikke er helt tydeligt, hvad det egentlig er for et fagligt formål, den skal udfylde. Og så er det jo den vurdering, som I så skal ind og beskrive der. Men hvad er en model? Jamen, en model forklarer dele af virkeligheden. Den kan gøre abstrakte ting mere håndgribelige og overskuelige, og det kommer vi til at kigge lidt på under eksemplerne med nogle af de forskellige modeltyper. Det kan forstørre og formindske ting, og vise reaktioner, eksperimenter med skænderier med mere i forskellige trin. Men vigtigst af alt, så skal man altid huske, modeller er en del af virkeligheden. Det er ikke hele virkeligheden. Men vi vælger simpelthen, hvad er det vi fokuserer på. Verbale modeller. Jamen, en verbal model består typisk af metaforer og analogier, altså ligheden mellem to ting. Og et rigtig godt eksempel på det, der har vi Ohms lov. Og så kommer det her. Det elektriske kredsløb har ligheder med vandet i en haveslange. Ja, umiddelbart så giver det jo ikke så stor mening. Men hvis vi siger, at det elektriske kredsløb, som Ohms lov jo arbejder med her, jamen det er faktisk det samme som vandet, der løber igennem en haveslange. Når jeg skruer op for vandet, så stiger spændingen i det elektriske kredsløb. Og når spændingen stiger, det vil sige volt, jamen så øger vandets tryk. Hvis så man siger, at spændingen falder, jamen så vil det sige, at vi også så skruer ned for vandet i vandhinden. Så på den måde, så kan man godt lidt sammenligne vandets kredsløb med vand, der løber igennem en hane. Så der tager vi jo det meget abstrakte og prøver at gøre det til noget, som vi alle sammen kender til. Konkrete modeller, også kaldet fysiske modeller, jamen det er jo typisk materialer, som gør, at vi kan røre på det. Vi kan føle det. Vi kan gå rundt om det. Typisk også tredimensionelle. Og der har jeg simpelthen valgt også at give jer et eksempel på en elevproduceret konkret model, og så globusen, som vi alle sammen kender, og en forsøgsopstilling. Skalamodeller har visse ligheder med virkeligheden. Udover at vi enten skalerede det op i størrelse eller ned i størrelse, altså vi ændrer i målestoksforholdet eller størrelsesforholdet på modellen, så er vi faktisk nødt til at skal bevare de centrale størrelsesforhold. Så det ikke bare er en skitse, men en skalamodel. Jamen, så har vi jo modellen ned til højre. Der er vi nødt til at bevare den ene procent op i P. For ellers så får vi faktisk en helt forkert model, som viser noget andet. Så har vi også symbolmodeller og matematiske modeller. Jamen, de er faktisk ens på mange punkter. Så derfor så har jeg valgt at slå dem sammen. Og de benytter sig begge to af matematiske udtryk, formål, koder, ligninger, grafer og andre symboler. Og det er en reducering af realiteten. Altså så det ikke virkeligheden er. Og vi bruger den højere grad af symboler. For eksempel så kan vi jo se, at 3 molekyler nede i stregformlen, hvordan de forbindes med hinanden med tegn. Så har vi vores landkort her. Det er igen de matematiske symboler, som viser,
hvor har vi løvskov og nåleskov osv. Så har vi en meget typisk matematisk model, altså en graf. Og heroppe, der ser vi igen, det nederste ville man typisk kalde matematisk model, da det egentlig kun er tal. Hvor at opover, der ligger den mere over i symbolmodeller, da vi benytter os af symboler for at vise, hvad det er, vi egentlig gerne vil frem til. Men de to former for modeller, de går typisk sammen. Det er meget sjældent, man kun ser den ene uden den anden. Illustrationsmodeller. Jamen det er tegninger, fotografisk udtryk, altså ikke bevægelige billeder. Vi har vores atom over til højre. Så har vi et eksperiment her, som er lavet om til en tegning, hvor vi ser HCl blive blandet med NaOH. Og så kan vi så se hernede, hvordan de to blander sig. Over til venstre, så ser vi en rimelig stor model lavet om til en stor tegning omkring kraftværket, og hvordan det egentlig går igennem den lange proces for at komme ud til os via de forskellige veje. Interaktive modeller. Jamen dem kalder vi faktisk også for simuleringer. Modellerne giver brugeren mulighed for at ændre i modellen og se, hvordan ændringerne kan påvirke modellen. Og det er typisk IT-baseret. Og et eksempel, det har jeg her. Det er et screenshot inden for PET, hvor jeg har valgt at sætte den her vandhane sammen med møllen op til det her vand, der begynder at koge. Den her vandhane kan jeg så ændre ud med skyen. Hvis jeg havde gjort det, jamen så har jeg gået ind og ændret i min simulation. Og selvom jeg så sætter skyen til at stråle, eller solen til at stråle, så vil der faktisk ikke komme nogen energi over til vindmøllen, eller over til møllen. Da det er solenergi, og ikke vind. Så derfor så vil min reaktionsligning her faktisk stoppe ved solen, da den ikke overfører energi til møllen. Og jo heller kan få vandet til at koge. Så er man også nødt til at skifte møllen ud. Og på den måde ser man så de forskellige energiformer, som der er fokusmålet i den her simulering. Animationsmodeller. Jamen det er jo typisk de her levende billeder. Og det kan være, altså alt fra at I optager et forsøg, hvor I fortæller, hvad der sker, og viser, hvordan I har enten blandet nogle forskellige stoffer, eller som billedet viste tidligere med de to ledninger, der tændte pæren. Jamen så det med, at I faktisk optager jeres forsøg, det er en animationsmodel. Den kan både være kombineret med lyd, men det kan også bare være uden. Så skal vi også kigge på, hvordan I udvikler jeres egen model. Jeg vil gerne anbefale, at I benytter jeres SmartArt. Og SmartArt er både i PowerPoint og i Word. Og jeg vil lige hurtigt vise jer, hvordan man kan gøre det i Word. Så er et Word-dokument her. Indstillinger, indsæt, hvor I trykker på SmartArt, og så kommer den her menu frem. Så kan I simpelthen vælge, hvad er det for en form for model, vi gerne vil arbejde med. Og så vælger jeg jo hierarki, og vælger en af de her former for hierarkier. OK. Og så kan vi faktisk se den her. Og så er det egentlig bare at komme i gang, at man kan starte med at lave den der. Og så kan vi begynde at udfylde. Der skulle også have været kommet en ekstra menu op herover, som havde lignet en helt normal ramme opsætnings. Altså, det havde set ud som vores punktopstilling. Så hver gang, at jeg havde lavet et nyt punkt, nu sletter vi der. Så vi lige slipper for at kigge på det. Så når jeg havde haft sådan et punkt her, så havde jeg haft hovedkassen. Og når jeg så havde valgt at rykke ind, jamen så havde den skabt underkategorierne. Og så kunne vi jo så, hvis jeg så havde gjort sådan her, så havde vi haft den ene kasse, der var gået ned til 2 kasser. Og så vi kan se, så IT, det kan give nogle visse problemer i gang imellem. Så derfor er man nødt til at
hvad jeg skulle vælge hierarki, nødt til at sætte sig ind i det inden. Men den jeg havde lavet her, den ville have kommet til at se, nu må jeg heller ikke fjerne den, her ser det ud som om der havde været 2 her. Den vi har der, jamen den ser sådan ud, at vi så har 1, 2 og 3. Sådan der ville vores lille menu herovre have set ud i den her form. Gode øvelser til jer, det er simpelthen, at I kigger på vores slide nummer 3. Hvad skal jeg kunne arbejde med efter videoen? Fordi det er de spørgsmål, som bliver vurderet på til jeres eksamen i slutningen af 9. eller 10. klasse. Og så er der ikke andet at sige end tak for det.